Vi står her uden for baren på Danmarks Journalisthøjskole, hvor vi i dag skal ned og møde en spændende person. Ulrik Thor Hansen, poolspilleren, enspænderen, legenden. Jamen, der er noget ved pool, som gør, at så kan jeg spille med alle mine venner. Og det er rigtigt, så kan man rigtig snakke sammen og have sådan en god relation til de venner, man har. Og så, så har jeg min baghånd. Jeg er faktisk ikke så vild med at vise den som på fjernsyn, fordi hvis der nu er nogen bruger det og sådan noget, så kan det godt være lidt irriterende. Men vi gør det bare lidt hurtigt så. Og så gør... Ej! Så er den i. Når der virkelig er gang i den, så nogle gange så spiller man med dem, som man er rigtig tæt med. Men når der ikke er nogen at spille med, finder Ulrik alternative modstandere. Det er fordi, at der er også tegnet sådan mennesker på væggen hernede. Og dem, så nogle gange så spiller jeg bare med dem. Du har ikke tabt til menneskerne på væggene? Nej, ikke så vidt jeg lige kan huske. Ja, der var en gang, hvor det var lige ved. Men så heldigvis så skød Anders Lund Madsen den sovede i, og så taber man jo.